Axel, er vi i gang? Hallo, Wendoggy her. Med noget parkour. Ur. Og jeg har min ven, Simon. Jeg kan lige så godt sige fra starten. Simon er dårligere end mig. Ej. Hvad? Det siger du bare. Jeg sagde, Simon han er dårligere end mig. Nej, det ved jeg ikke. Men jeg er i hvert fald noget længere end ham. Ja, men det er fordi... Han er dum. Hvad sker det der lorte ting der? Okay, hvorfor er du dårlig ligesom mig, Simon? Så tænker man, hvorfor? Så tænker folk bare sikkert sådan der. Hvorfor du på hen til den der blok? Det kunne ikke være så svært. Ja, men det er sgu da Tænker jeg sgu bare, hold jer. Kom ind på serveren og prøv det. Er du kommet ind på serveren og prøv det selv? Og måske næste gang med at have webcam til. Hvis I gerne vil have det til, så koster det 50 kroner per person. Nej, jeg laver gratis. Hvor du kan sidde godt og tage penge fra det, mand. 50 kroner per person. Jeg er slet ikke bundlogger eller noget. Nej. You built a really freaking bitch. Undskyld, jeg bander. Undskyld, mor. Undskyld, siger man. Hvis der er te derude, så det var... Ej, det er fandme et klamt navn, det der. Nå, men det skal vi ikke snakke. Anyway, det skal vi Axel, ikke kig på mig. Se, der var den grimme Simon. Se nu, Simon. Nu døde jeg, din lille lort. Bogstaveligt talt, han mindre om mig. Jeg klarede den endelig! For 4 gange eller sådan et eller andet, der klarede den endelig. Lort. Simon, giver du godt vent på mig? Nu skal du klare den før mig, vel? Det skal jo ligesom være meningen, at ham der optager, ikke? Og han skal være bedst. Eller recorder, eller fuck I kalder det. Anyways, jeg skal i hvert fald være bedst. Okay. Nej, min mor! Okay, det er i orden. Så kører jeg lige foran. Sådan. Pro til parkour. Ved det. Lige efter The Master. Wow, jeg lækker. Så det er bare ikke mere hack der, hva'? Det er jo altid så læk. Det er bare altid også. Der er ikke mere, man kan ønske. Lag. Hvor er det smukt. Hvor er det fucking smukt. Ja, Simon. Jeg fordamper den her server. Okay. Hvis jeg klarer den der, så stopper jeg. Okay, Simon? Hvad? Når vi har klaret den her, så stopper vi. Var i orden. Eller jeg har. Jeg kommer nok til at tage en nyhed. Nej! Så den her video bliver sikkert 30.000 minutter lang. Jeg var oppe og igen, og så ud. Hvordan kan det ske? Det må jeg undskylde, jeg hoster lidt. Ja, det må jeg også lidt. Det var Simon, der kvælte mig. Her i det. Ej, bare roligt. Det var godt. Han dræbte mig kun, han stak kun en kniv i hånden. Det var godt. Man skal ikke få rage på YouTube. Tag det roligt, tag 10 dybe indåndinger. Hvad, Simon, nu skrider du. Okay. Hvad er dit problem? Nej. Nej! Så fucking hopper Bare jeg. lære det, mand. Jeg kommer efter dig. Jeg kan godt lide, du siger, jeg kommer efter dig, når jeg er bag dig. Sig mig, din hund. Din hund. Det er sgu dig, der er en hund. Mor, kan du mig hund? Kan du køre det hver noget år? Vernal Dog. Ikke Vernal Dog, som alle de fleste kalder det. Vernal Dog, din lille hybeunge. Slet ikke bare noget hybeunge. Det kalder mig Vernal Dog, lige ved. Vernal Dog 2, lige ved hybeunge. Sig mig, jeg kan ikke se på din ko. Ja, jeg skal nok gå ned så. Og dø i helvede. Det var helt klart med vilje. Det var med vilje, at jeg døde. Fordi jeg døde. Jeg kan se det der. Det gjorde. Og det er Danmark og Sverige, der spiller lige nu. Der er gået 40 minutter, og der er ingen, der har scoret. Informationer, når de først ser den i morgen eller et eller andet, Simon. Ibrahimovic. Og han misser! For han har aldrig scoret mod Danmark, ja, det er faktisk ikke ret sjovt, ikke? Har han aldrig scoret mod Danmark? Nej, det er faktisk ret sjovt. Burde han? Som I nok ikke ved, jeg er en kæmpe fodboldfreak. Ja. Ja,
er lidt dårligt. Sådan, Simon. Sådan, Axel. Du kan holde en kiss. Ja. Prøv ligesom at klare den her. Til YouTube. Bare sådan lidt pinligt, hvis jeg dør. Jeg er så glad for, at jeg ikke har webcam for jer. Der er så mange, jeg rækker fingeren. Måske vil I være med til at se mig smadre mit tastatur, når jeg får et nyt et. Smadret tastatur. Kommer der bare sådan 2 millioner likes. Ja. Okay, det er ikke ret nemt. Hop nu! Man, siger I sikkert. Ej, men hvorfor er det så svært? De ser da pisse den ud. Høs, mand. Altså, så kan vi nærmest sige, hvad serveren hedder, eller lægge et link i beskrivelsen. Ja, jeg kan også sende et link til Simons, hvad den hedder, kanal eller en hippie kanal, hvor han viser alt muligt. Shit. Viser hvad? Alt muligt shit. Anyways. Så ligger den ind over. Der er kasse. Flot derude på. Øj, der er 2 kasser. Hvor er de pæne? Bogstaveligt talt, der er 2 kasser på blondiner. Ej, pis, mand. Det angreb, det skulle de kraft, den har udnyttet. Ej, velkommen, lille lort. Der kommer en ny spiller ind. Og så er en, der mod. Jamie. Ej, det er tæt på Jamil. Jamie. Kan du ikke se det? Ham der mod. Simon, ham der er Jamie. Kan du ikke se ham? Prøv lige at gå ind i chatten. Det er så tæt på Jamil. Jamen han er lige over det der. Ja. Jamil. Jeg får en Simon. Første gang. Jeg kommer over og henter dig i hov. Jeg går en dags. Okay. Over min ryg. Jeg skulle aldrig have sat mig heroppe som en Jamil. Nej! Jeg har bare lyst til at slå på en. Simon, jeg vil lige være klar den. Eller, det ved jeg faktisk ikke, om jeg var, men... Jeg slog min rekord. Min rekord, det er blokken lige før, hvor jeg døde. Før lilla. Tror jeg faktisk, jeg var tæt på. Jeg tror bare lige, jeg skal ind og gense videoen. Eller, recording, som nogen siger. Jeg er frisk som en hyperom. Hurtig som en skildpadde. Og jeg er Cæsar og vindelig. Simon. Jeg er frisk som en bjørn om vinteren. Jeg er hurtig som en skildpadde og Cæsar den overvindelig. Jeg er overvindelig. Jeg er Jamil den overvindelig. Med mustache. Nej, jeg skulle... Og jeg minder mig om i dag godt, at jeg gik med mustache. Jeg prøvede at tage mustache på mit skin, ikke? Men det så ikke så godt ud. Det prøvede jeg faktisk så. Simon, kom lige til borgen, så skal vi lige se, hvor meget og skin minder om hinanden. Når jeg dør. Sådan der. Jeg vil bare lige kopiere dem lidt. Simon, kig den anden vej, din lort. Den vej, som jeg kigger. Ja, bag mig nok. Kommer der et eller andet shit, jeg vidste. Se, det er Simon og mig. Jeg er bare lidt mere hvid dansker. Det passer faktisk virkelig. Jeg skal lige se her, prøv lige at sætte dig her ved siden af mig. Jeg skal lige se forskellen. Nå, hold kæft, Jamil. Undskyld. Sproget. Sproget igen. Det må YouTube tage sig af. Skal bare lave okay, de der. Ja, du er lidt mere lys end mig. Jeg har fået lidt mere sol. Jeg ved det. Nej. Fuck off. I virkeligheden, der er jeg brunt hår. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har taget orange hår. Jeg har taget yellow, for det minder det meget om. Fordi jeg er en hyper unge. Ja. Nej, 10 år stille. Jeg skyper. Jeg har min iPad på besøg.
Og vil du godt gå ud, Emma? Jeg tror bare lige, vi siger farvel til Emma, for hun må ikke være med, den lille skiderik. Nå, hun har også skrevet så. Det er altid noget. Nogle lille Nå, der! nogle lille storsøster, de bare kan gå. Okay, Simon, den første, der klarer den her, så stopper videoen. Fordi jeg får damp af det her, det kan jeg godt sige, YouTube. Eller folkens, eller hvad. Jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde jer. Skriv i beskrivelsen, hvad jeg synes, jeg skal kalde jer. Folkens seer, views. Er det kanoner? Eller hvad det hedder? Et flertal af de her abonnementer. Simon, klar den lige hurtigt. Og så teleporter jeg til dig. Det kan man. Så jeg kan, hvis jeg vil. Ligesom mig, der ejer den. Jeg kan simpelthen noget Jamil. Det kunne være, jeg selv har lavet den. Emma, luk nu den fucking Jamil der. Okay. Hvad var det lige, de sagde? Hvad? Sagde hun ikke, at jeg tror, jeg var sej? Ja, jeg siger til Axel, at han ikke skal tro, at han er sej. Hvad med sejren hende? Så meget kan jeg konstatere. Det kan vi starte med. Simon, Ja. der var jeg noget langt, og der fuckede jeg det bare helt op. Fuckede det op. Jeg fucker det op hele tiden. Jamil. Whee! What the fuck? Og den der er smiley, den må tage tid. Simon, Kom til Kalle. Kom til Kalle nu. Simon, jeg måske ikke kan finde ud af at lave sådan en smiley. Jeg skal bare lige ind på et program først. Ja, så kopierer den så. Nej, jeg har selv lavet den, men inde på Lolliger, der har jeg selv lavet den derinde. Nej, man, jeg var lige nået så langt. Simon, jeg sagde, du skulle klare den. Nå, det havde jeg lige glemt. Skal det ikke gøre den? Ja, Emma, luk døren. Axel Foley, man fik ikke. Axel tror, han er sej, fordi han hedder Kai. Emma. Axel tror, han er sej. Emma, det er på YouTube, jeg siger det bare. Stadigvæk siger jeg det også, tror jeg. Så ved alle det i hele verden. For jeg er nemlig 100 millioner tops. Har du husk at skifte blæde af, som mor sagde? Hvor kunne du bare dum, mand. Det plejer du altid at sige, når jeg sidder og laver YouTube, så plejer du altid at sige alt muligt mærkeligt. Hun er bare dum. Det er mega sjovt. Jeg vil altid sige, du Du må husker helst ikke have en skider i bukserne, så er det bare igennem, vel? Ej, det plejer det jo altid at gøre. Jeg tror, jeg dør af hendes grimhed. Så var ingen, der griner af mine jokes. Rigtig ensom. Prosit Axel. Yeah! En faggot, der grinte af mig. Hey, der griner af dig, ikke? Og det er sådan her. Det er BK. Han er bare sej. Ham vil jeg være, når jeg er stor. Det er dit idol. Simon, hvem ser du op til? Den lover jeg nok. Jamen også. Simon, du skulle have sagt mig, for jeg er højere end dig. Ja, jeg ser op til Axel. Han er rigtig høj. Jeg er 2,10 meter, bare så jeg ved det. Ja. Og han går altså kun i første klasse. Det er derfor, jeg er så dum. Og Simons storsøster, som rigtig skulle have gået i 7. går i børnehave. Hun blev sendt ned. Fordi hun var for grim og dum. Og hun kaldte budt. Det var slemt at dør. Eller slip. Jeg tror vist lige, at jeg tager noget coke. Det kommer jeg lige til at sige på YouTube. Politiet, I skal bare ikke lige aflytte mig. Ja. Ja, hvis der er en, der finder ud af, at politiet Bare aflytter hold mig. op, væk fra den her video, så... Jeg ved, hvor politiet bor. Jeg kommer til Jeg kommer ud klokken fredag. Kommer og pifter deres mor og knipper din tykke. Jeg får spærret denne server. Har du så set, hvad der hedder kongen af næstet, Simon? Ja. Og så ham der rapperen, der beskytter alt. Beskytter dem med alt.
Ja. Og så der, hvor han var lige ved at få tæsk den ene, ikke? Jeg kunne godt have tæsket ham, siger han så bagefter. Ja. Bare fordi, og så siger han til det der webcam, skjult webcam eller et eller andet. Bare fordi man kommer til udlandet, så tror de, man er stærk. Det var sådan en rigtig muskuløs en mod sådan en totalt freaking konde. Altså en, der var slet ikke, der så stærk ud. Han var slet ikke macho, ham der araberen der. Hey, hvad sker der, mand? Ja, yeah! De der to. Har du lagt mærke til Og så hvor det der skat kommer jo også. Ja, det er mega sjovt. Ja. Og så prøver de bare at stikke af. Det er derfor, vi har ham til det. Vi kan godt have selv gjort det, hvis vi vil. Simon, den her server 3 år, kan du lige klare den? Okay, så folk det er billigt. Jeg kan lave noget, der er mere spændende og inde på den der server, hvad du er mod i. Skal vi gøre det? Så kan vi stoppe den her video. Jeg synes også, han er pæn i tanden. Okay. Og vent til næste gang, jeg møder dig. Du, Næste gang, jeg møder dig, ikke også, Emma, ikke også? Så har du et brækket ben. Siger det bare lige. Tag en tudkiks. Freaking kunst! Ormskål pølse, jeg er nået langt. Nå, jeg falder ned! Okay, drenge. Det er, når Simon er faldet ned, ikke også? Så mødes vi lige her og siger farvel. Og vi siger Simon fail lige om lidt. Kan han faile? Hvad laver du? du får få tilløb. Og der faldt han nu. Og hermed, Simon, vi skal møde sammen. Badebukser-drengene. Kom. Simon, så gå lidt frem. Og alt farvel lukke her, og vi ses til næste afsnit. Hey, du optager lige nu. Nej. Ja, og så stop.